er du gal en afslappet Adam. Bruger du til en sok af hende? De er for små. Hold mig væk. Jeg har også en certifikat. Vi kommer alt for tidligt. Total stilet Adam. Balken er sur over baren ikke er åben. Amir og Oscar prøver at berolige ham, før han bliver aggressiv over for de ansatte og smadrer dem alle. Godt, I kunne komme for sent igennem. Er det bosniske tider, vi kører her? Balken havde ødelagt mit toilet, så jeg skulle få nyt værelse. Toilettet løb ude i gang. Seriøst? Ja, det løb bare. Jeg sked ude i badet. Jeg har kunnet have lov til, at vi er der på færgerne, end det der kutyme. Se, hvem der kan balle os ned hurtigst. Hurtigst? Jeg kan bare drikke den her. Gør det? Det tør det ikke. Jeg tør godt. Normalt så drikker jeg kun ren på scenen. Ej, der er en ged. Nej, det var et lille barn. Hvis du smager den, så drikker jeg den. Det gør jeg. Det gør du ikke. Jeg drikker sgu da den hele på et eller andet tidspunkt. Ja, så lad os smag på sav. Fej jordland! ærligt, det skal I prøve. Fej jordland! Fej jordland! Fej jordland! Ja! Fej jordland! Ja! Du får hele tiden nye briller, gør du ikke? Jeg mister dem hele tiden, så skal jeg højere nye. Må jeg sælge min højre klunk og min venstre nye. Fej jordland! Falken siger, der er ikke nogen fucking mennesker derude, og han tror, det bliver fucking whack i dag. Jamen, det er sgu da tidspunktet, jeg tror, at der gør det. Det finder vi ud af. Okada! Fask øl betyder vores. Okada! Ja! Fajordland. Fajordland. Ja, tak. Fajordland. Fajordland. Hørte jeg. Fajordland. Nej, føj. Ej, den er fandme god. Det er fordi, vi har så godt rent vand på Færøerne. Ja, prøv at lukke det. Derfor bliver det så godt. Der er ikke noget sprit i den. Jo, det er det. Ja, men det smager ikke. Det smager ikke sprit. Åh, det gør den. Det gør den. Det gør den. Fra Jordaland. Hørte jeg. Fra Jordaland. Hvordan siger man, er I klar til en fucking fest? Ja, det er klar. Og så kan man sige en fest, eller man betyder feste. Så kan man sige ballast. Ballast. Det betyder, så drikker vi igennem. Mellem ballash. Det vi drikker, det er ballash. Ballash, hvad det betyder på dansk? Det betyder gratis. Det er ikke dansk. Nej, jeg har været. Har du været på Færøerne før? Ja, vi har lavet musikvideo her. Har du ikke set den? Nej. Tak nemlig, far i Jordaland. Har du ikke set den? Mener du det? Skal jeg vise dig den? Ja, tak. Far i Jordaland. Billeder. Er det flot, ikke? Og har der været du i Kuhnø? Hvad sagde du? Ja, det var i Kuhnø. Cross can move mountains, rise and fall. Oh yeah, jeg får gjort et eller andet. Flot, ikke? Ej, det er imponerende. Ja, det er lavet hjemme i Danmark. Det er green screen, det hele. Hvordan kan det være, at I kom til Færøerne og lavede sådan noget? Det er fordi, det er sådan et smukt land. Jamen, hvordan vidste I det? Kom nu, Færøerne er kendt i hele verden. Ved du, at Færøerne tilhører Danmark? Ej, det ved du ikke. Jo. Det er ikke alt, der ved det. Nej, hvad synes du? Skal Færøerne være søsteren i dag, eller skal det være med Danmark? Selvfølgelig skal vi være med Danmark. Yes, queen! Hvad det hedder YouTube? Ja, bror. Hvad er det for et humør, du har i dag? Jeg er glad. Det er hyggeligt. Ja. Det er dejligt. Okay, helt ærligt. Ja. Vi tog til Færøerne, fordi vi ikke kunne komme til Island. Nå. På grund af corona. Jeg er glad for, at I valgte Færøerne. Og det er jeg også. Ja. Virkelig glad. Fordi efter vi kom og lavede musikvideo, så spiste vi middag med... hvad hedder han? Ham, der arrangerer stedet. Han har hotel og restaurant og alt muligt. Ønsmand. Ønsmand. Jeg kalder ham Ønsmand. Han tror, han er noget, men han er ikke noget. Er det ikke ham? Jo, lige præcis. Sådan en story. Ja. Ja, ja. Ja. Vi kender ham. Rigtig flink fyr. Synes du, han er flink? Ja, det synes jeg da. Han gav håber. Ja, din bror, ikke også?
det er det. Ja, ja. Nej, nu fornærmer du ham. Storsøster. Ja. Nå, det er derfor, hun spiller så smart. Ja, det er mig, der har lært ham alt det, han kan i dag. Det er derfor, han er så god. Sådan. Kan du også lære mig det? Vi skal på om en halv time. Der er ikke nogen mennesker. Hvad gør du? Jeg skal de komme. De kommer? Det skal de. Have you tasted this one, honey? Nej, honey. It's very good. Det må jeg jo ikke drikke, når man arbejder. Det må vi da godt. Ja, det må I da godt. Jeg skal klare mig til klokken 6 i morgen. Der er ligestilling her i landet. Det er fordi, det er færdigt klokken 3-4 tiden, og så skal jeg ud op og have rødt kaffe. Der er ikke nogen mennesker klokken 5. Jo. Der er der ikke nogen mennesker. Nej, der er panserne. Gem hassen! Er I klar til at have en fucking kaste, eller hvad? 3, 2, 1! Vil du slås? Har gjort det langt? Hvorfor har jeg ikke nogen underbukser på egentlig? Vi har lavet en musikvideo her på det her skønne sted på Færøerne. Og prøv at høre, der er ikke noget andet sted i verden, jeg hellere vil have, end den musikvideo skulle være blevet lavet. Fordi vi ikke kunne komme til Island. Jeres landskab er lige så smukke som de mennesker, der bor her. No fucking cap, så let's fucking go, skru af. Eller, vi skal ikke holde kæft, vi skal gå hurtigere nu. Jeg vil gerne spørge dig en ting. Hvis jeg siger, hey! Kender I det? Vi er blevet ældre i livet, og lige pludselig man begynder at tænke anderledes. Kender I det? Det ved jeg ikke, om I gør endnu. Når du er helt fucking knas, og du så vågner dagen efter, så tænker du, hvem var jeg i går? Hvem er jeg i dag? Jeg må være som en fødselsfugt. Drengenes manager Sahir er ikke just Danmarks bedste DJ, men han prøver. Vi savner Emil, når Inge længe London filosoferer på scenen. Vestegnen, og jeg håber, at færgerne er med på den her leje. Stop, hallo? Nej, du forstyrrer ikke. Ja, jeg ser dig. Ja, jeg skal nok hilse. Jeg skulle hilse for mor. Jeg gik fra selv i det plader og tolket, og hvem har gemt de koldeste nætter? Skriver det ned, så går det jo netter. Du skal vide, der er spæk på. Det der, det var fucking fedt. Jeg skulle til at sige, det kunne være federe. Fra Jordaland. Ærligt, det var fucking fedt. Munk, kom lige herover. Nej, kæft, jeg hygger mig. Vi vil meget gerne tilbage. Nu drikker vi os ned, og så ses vi næste gang. Næste gang, når det er mørkt. Og så skal vi kræfte med hygge. Hvad var det, de hed bajerne? Okora. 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 Okora, jeg okora. Vi elsker Færøerne, vi elsker folket. Tusind tak for den her gang. Hvem siger, hun er færdig? Vi er færdige for i dag. Ja, vi er færdige for i dag, og jeg overtager showet nu, ikke? Vi overtager showet nu, ikke? Gud, hvad mener du, bror? Jeg har hørt det der radio, tænker, hvad fanden foregår der? Giv dig en ven, Nej, I er overrasket over, at alle du synes, så godt med. Nej, jeg vidste ikke, hvad man skulle forvente. Jeg har ikke spillet her før. Jeg var bare glad for, at de kunne. Det var overrasket. Det var dejligt. Så var du jo overrasket, som kvinden spurgte dig om. Din Adam. Hvorfor fanden går I bare, når vi står og snakker til radio? Undskyld, jeg skulle lige snakke med fra Jordland. Hvad vil du? Sluk den cigaret, din stodder. Muk! Muk! Sig appelsin! Appelsin! Var der nogen, der kaldte på Master Munk? Hvad vil du? Er der bøf her? Appelsin! Og giv så meget kærlighed. Giv så meget. Tak for god aften. Kan du se kåben? I synger fantastisk. Jeg er virkelig, jeg skriver jer her. Mit hårene skal klippes nu. Men først kan jeg bryde. Far Jorden. Far Jorden. Kirsten. Jeg ved, at mig og Anja skal have selfie sammen. Hvorfor skal du lige vide?
skal jeg ikke have mere af. Yes, queen! Yes, queen! Er det tæt på? Det er lige hernede. Vi skal ned og sige hej til nogle fucking varme gutter. De var i hvert fald varme, da jeg var der før. Om de er varme nu, jeg kan ikke høre dem. De... Jo, nu kan jeg høre dem. Der er hundkøn på båden. Hej, hej. Det er sådan, vi vinker i fra Jordaland. Hey! Yeah! Jeg har taget YouTube med. Vi her gutter, de inviterer mig på øl. Det skal jeg ikke have, ellers fucking tak. Men så får jeg sådan en her. Giv mig en ny. Skal lige have en ny. Det er hans båd. Farfars båd. Ja, ja, tak mand. Jeg er Pietur. Damer, sultans pæk. Ja, lige præcis. Fra Jordaland! Yeah! Hvordan smager den der? Den her smager ligesom Færøerne. Fucking lidt. Min guldring røg i vandet. Jeg må spørge lidt. Hvor ligger guldring? Guldring? Nej, det er lige meget. Vi køber en ny. Yes, queen! Yes, queen! Yes, queen! Yes, queen! Men det her, det er ikke mad. Man kan ikke spise det her. Hak. Åh, for helvede, mand! Kom med dine fingre. Du skal også prøve. Er du klar? Nej, fuck it. Jeg tager ansvar, hvis de siger, at det er min skyld. Var det mig? Respektløs, det er fucking verdens fineste restaurant, mand. Verdens fineste? Tror du, vi er i Dubai? Udover at jeg har mistet min ring, så har jeg også mistet min stemme. Så fucked up. Nå kæft, en hyggelig aften, mand. Ja, mand, det var fucking sindssygt, mand. Jeg røg lige en hel karton smøger. Hvorfor snakker du så? Fordi det ved jeg ikke, bare for at irritere dig. Vi har talt med Rooney her fra Jordaland, og vi har fået et telefonnummer til en dykker. Vi skal ned og have fat på Amir, så skal vi lige ringe til ham dykkeren. Jeg har dykkercertifikat, men jeg orker det ikke. Orker det simpelthen ikke. Jeg irriterer det med bukser. Gik i stykker. Knappen røg af. Nu skal jeg vaske de der sko der. Han skal solge dem på Wish, man. De siger Hotel Ferrier. Ferrier. Hotel Ferrier, ja. Jeg skulle til at sige Island. Hvor fanden er det, vi er henne, bror? Børn. Wow. Færøerne. Hvor kæft, man. Der skal vi altså hen igen. Du tager herhen bare for hygge. Det skal I af. I fucking elsker jer. Ring. De har kun 6-siffrede telefonnummer. Det er Fajorlando på Fajorland. Han har mistet sin ring ned i det fajorlandske hav. Men, Tobias Rahim, han fortalte os tidligere, at det må være godt at smide guld i de her have. Der er nogle magtfulde havguder her. Spændende. Det var ikke den her. Var det ikke? Nej, det kan jeg godt se, det ikke er. Hey, er det den her båd, vi var på i går? Ja, det var det. Okay, super. Jeg skulle bare lige være sikker på, at det var den rigtige båd. Det var her. Så skal vi sende den her video til en af de bedste dykkere her på Færøerne. Og så håber jeg, at de finder den. For hvis de finder den, så kommer Rooney til Danmark med den på et tidspunkt. Vi må krydse. Til næste sæson, når vi tager til Påskeøerne. Jeg har en god nyhed. Hvis hun gider holde sin kæft. Tror ikke, hun er færdig snart? Ikke her. Jeg har fået en snap fra Pithurt fra Jordaland. Og han har kraftedme sendt den og skrevet. Der var den sgu. Yes! Her er
legenden og fandt den. Jeg skylder ham penge nu. Kraftedeme mig. Det er fandme bare i orden, mand. Fuck, mand. Jeg glæder mig. Du skal lige bare komme til Danmark med den. Yes, høf. Har jord og land. Har dykkeren fundet den, eller hvad? Ja. Hvis ikke køber køb nye smykker. Jeg ringer bare til en dykker.